Der løber to med kalve der, to med kalve. Det er ikke vores, det er langt igen. En død, en død. Russia. Er det dig, der er skulle... Ja, kom ned, kom ned og hjælp. Næsten død, næsten død. Ellers, loot her, Jenna, loot ham her. Herovre, loot ham herovre, her. Bare loot der. Hør da, dæk mig. Kig rundt, om der kommer nogen og sådan noget der. Okay. Der kommer nogen. Tode, er det dig? Tode, er det dig? Ja. Okay, godt, jeg døde lige.